Responsiv design. Hvad er responsiv design så? Jamen, vi ser jo hjemmesider og apps på mange forskellige skærme. Vi ser det på en stor skærm. Vi ser det på en smartphone. Og de skærme, de har meget forskellige størrelser. Frontend-udvikleren skal tage højde for det her. Så et godt design skal kunne tilpasse sig og se pænt ud på alle skærme. Et responsivt design vil simpelthen sige, at man laver et design, som kan respondere. Det vil sige, at det kan tilpasse sig der, hvor det bliver vist. Næsten alle hjemmesider er responsive. Så skal du se, hvordan. Jeg går herop i hjørnet og klikker siden lidt mindre. Og bemærk, hvad der sker her på siden, hvis jeg gør den mindre, mindre, mindre. Ups, der skete det, at den her ude i hjørnet fik det, som man kalder en navikon, eller nogen kalder den også en burger. Men i stedet for, at der er en menu, som jo fylder ret meget, så når skærmen bliver smal, jamen så kommer der sådan en her. Når skærmen bliver endnu smallere, jamen så forsvinder også det der seneste nyt. Her er DSB's hjemmeside. Når man så gør den mindre, så vil der faktisk ikke ske noget. Men det skyldes, at man fra start har designet den sådan, så der ikke er en lang menu. Så man kan egentlig sige, at her der har man designet mobile first, og det er faktisk et designprincip, at man egentlig skal starte med at designe til mobiltelefonen, fordi det er sværere at få tingene placeret ordentligt der, end der er på en almindelig hjemmeside. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad W3 Schools har fundet på. Jeg har gået ind under CSS her, og hernede i bunden, der har vi den CSS Responsive, RVD Responsive Web Design Introduktion. Det her det så kunne være designet på en desktop, det her på en tablet og det sidste på en iPhone. Lad os prøve at kigge på det i praksis. Jeg gør igen den her mindre. Nu blev den for lille, men sådan ser den altså ud på en smartphone. Hvis vi gør den lidt større, så kunne det her være layoutet på en tablet. Og gør vi den endnu større, nu driller den lige lidt, jamen så bliver der et tredje design. Man skal starte med, hvis man vil det her, så skal man sætte et viewport ind. Og det er et metatag, som hedder metaname viewport, og det sætter man ind under de andre metatags op i head. Den mest almindelige kode, man bruger til det, for ikke at sige den, man bruger med næsten alle sammen, det er, at man bruger media only screen and max width 600. Jeg prøver at vise dig, hvad det går ud på. Bemærk lige, inden vi går i gang, heroppe i hjørnet, der står der Result size 643x454. Englænderne de sætter, og amerikanerne de sætter altid bredden først. Herover der står der, at body background color, det er light green, fuldstændig som du ser det, og den nye kode, det er den der. Media only screen og max width 600. Hvis vi så kommer under 600 i bredden, den er 630 i øjeblikket, jamen så skulle den gerne skifte til blå. Lad os prøve at gøre den mindre og bemærke, hvad der står oppe i hjørnet her. Bingo, der blev den blå, og kører vi tilbage igen, jamen så kan vi få den grøn. Det vil sige, at den skifter layout alt efter, hvad sidebredden er. Og det er lige præcis det, vi gerne vil opnå. Det punkt, hvor vi skifter på, det hedder et breakpoint. Så 600 pixels, det var altså et breakpoint her. Jeg omtaler det her meget mere i teksten, men du får alligevel lidt mere. Man kan gøre det med billeder, man siger width 100% og height auto. Det betyder, at billedet tilpasser sig. Jeg prøver igen på at tilpasse bredden her. Hvis jeg gør det her, så følger billedet med, fordi billedet er sat til 100%. Det vil sige, at det fylder 100% af den plads, der er til rådighed. Mens højden den er auto, så tilpasser højden sig automatisk den bredde, som billedet har. Således bevarer billedet proportionerne. Til allersidst, så vil jeg sige, at W3 Schools, de har en hel masse forskellige templates, det vil sige skabeloner, man bare kan gå ind og napse, hvis man har lyst. Og her der er blog template, food blog, fashion, alt muligt. Men det kræver et bibliotek, og bibliotek det er noget, jeg gennemgår i næste afsnit. Men nu ved du, hvad responsivt design er. God fornøjelse.